I dag snakker vi om vin til julemad. Hej og velkommen til afsnit 10 af Passion for Vin, hvor vi i dag skal snakke lidt omkring vin til julemad. Fordi at, det er jo en af de der dage, hvor man, hvor man skal have noget vin, der passer godt til mad. Ja, det er et svært match. Ja, det, og det kan være et svært match nemlig. Men, uanset hvad, så synes jeg, at man skal starte aftenen med et glas tør champagne. Ikke for sødt, fordi det dræber lidt appetit, men... Ja, hvis du vælger tør, så synes jeg, det vækker appetit. Præcis, det giver lidt det giver appetit, så man er klar til at... Sætte lidt gang i maven på den. Ikke for en typisk har svært ved at spise nok juleaften, men, men det er i hvert fald en lækker måde, og det giver sådan en festligt, lækker frisk start på... Men bare pas på, hvis du lige har kørt brunkager og kleiner og så videre, og så skal til, så spring den over, fordi så kender til det lidt. Ja. Men hvis du lige mangler en velkomstring, så synes jeg altid, hvor er det fantastisk, men husk, det skal være tør. Præcis. Og så spiser folk jo alt muligt forskelligt, kan man sige. Nogle de spiser and. Nogle de spiser flæskesteg, nogle de spiser kalkun, gås osv. Men hvis vi prøver at starte med, der et godt match til anden, som de fleste starter, så har vi jo fundet nogle af de her lidt oplagte valg om en anden sejr. Ja. Fordi hvad er det typiske? Hvis du kører anden som klassisk, så har du ret meget fedme og relativt god smag i kødet. Specielt også hvis du kører med skin, så er der lidt ekstra fedme der. Så har du... det syrlige til. Det kommer meget an på, hvis du har en hjemmelavet rødkål, eller hvis du køber en rødkål med et godt syreindhold, så gør den det lidt sværere, hvis du køber de lidt sødere. Så gør den det nemmere, men jeg synes, man skal gå for den syrlige. Det er ligesom det, der matcher anden bedst. Det gør det så lidt mere vanskeligt med vinen, men der har vi valgt... Er det klassiske valg? Ja. Apple om ovnen. Jo, så den har masser af fylde, masser af sødme, og så har den alligevel også lidt syrlighed. Ja, lidt smule bitterhed, vil jeg nærmest kalde det, som jeg synes matcher fornuftigt med rødkålen, og hvis man kører en Asia også. Asia er også lidt tricky. Jeg vil køre en lille smule afkølet. I hvert fald ikke op i de der 20-25 grader, som der er i stuen. Men så for at forfriske den en lille smule mere, så bliver den en lille smule, synes jeg, mere blomstret i det, i stedet for at være den her helt tunge, sviskeagtige frugt. Ja, hvis vi så skal uden for Italien, så er der jo sådan noget som Chateau de Pape fra Rouen, som jo er et virkelig stærkt kort også. Som der har vi taget en biodynamisk variant, for den har en lille smule mere frisk syre end flere andre nøffer har. Den har stadigvæk fylden og saften, som ikke helt så meget koncentration som om Rouen, men stadigvæk en fornuft. Og så har den lige en smule mere syre, som jeg synes spiller ret godt med rødkål, at vi prøver at smage det. Ja, jeg synes stadigvæk simpelthen med rødkål, med de brune kartofler og så videre, synes jeg, det virkede rigtig, rigtig godt. Absolut. Og hvis man skulle tage en outsider? Ja, Zinfandel. Det er så fra Lodi, Californien, som måske får endnu mere frugtkonstellation end det her, men en anden sødme, den har ikke den svage bitterhed, som en god amarone har, men mere den der rendykket saftige. Og så har den lidt krydderi, som jeg synes spiller fornuftigt med maden. Ja. Hvis vi så skal bevæge os lidt videre til måske den næst mest populære spise, eller lige så populære, det er flæskesteg. Ja. Der kommer en lidt anden retning, fordi flæskestegen ikke har helt den samme... Det bliver lidt... Det er stadigvæk fedmefyldt, men det bliver lidt mere mat og noget mere elegant i smagen, synes jeg. Du har selvfølgelig den sprøde svær med fedt, men så har du et rigtig godt stykke gris med synes jeg er relativt elegant smag. Selvfølgelig har du stadigvæk eventuelt de brune kartofler, almindelige kartofler og en fedmefyldt brun sovs, som du skal have lidt til at skære igennem. Igen har vi taget det sådan en lidt mere elegant udgave af amarone, eller undskyld, repasso, som er mellemting mellem Valpolicella og amarone. God fylde, uden at være helt oppe i nærheden af amarone. Igen, en lille smule afkølet, synes jeg, den spiller rigtig flot. Og kan klare det der virkelig mørke brune sovs, og har en flot fylde, varmer rigtig flot. Ja, man kan så sige, at den er perfekt match til eksempel sådan en kamsteg, som er en lille smule mere mere, der kommer over i, f.eks. en ribbensteg, som har meget mere fedt, og så videre, så kan det med fordel være, at man rykker op. Den har stadigvæk også lige noget fornuftig frugtsyre til at rense ud. Og så har vi jo lidt outsider-valg, kan man sige. Sjællands Pinot Noir. Lidt mere fylde på, lidt mere rendyrket, sådan tættere frugt, end en Bourgogne vil være det. Også lidt mere smæk på den her, end de ting, vi synes, vi har fra Oregon.
Og så en lille smule mere syre, som jeg synes spiller rigtig godt. Også både med kampsejr og med flæskesteg. Kan klare fedmen, fordi den renser fornuftigt ud og gør det klar til den næste bid. Men også det mere elegante valg, og igen også en lille smule køligt. Jeg foretrækker klart det her frem for den fyldige stil, men det er meget til morgen spørgsmål. Og så endnu en outsider, fordi der er jo altså også nogle gange nogen, man serverer flæskesteg, som ikke drikker rødvin. Ja. Og der kan man godt gå hvidvin til en flæskesteg. Der har vi taget med spætlæs, ristillings spætlæs med. Fra Rheingau, og spætlæs er valgt, fordi den har et fornuftigt sødme, eller sukkerindholdt sødme, som gør, at den matcher det lidt bedre. Den kan klare kartoflerne, og den har en rigtig flot frugtsyre, så jeg vil sige, den renser bedre, du bliver mere nulstillet for at klare til næste mundfuld med den hvide frem for de to røde. Jeg foretrækker bare rød. Ja, jeg har samme bevægelse, men den tror jeg også er der. Ja, det er det. Og et lækkert valg også. Ja. Hvis vi går videre til de sådan lidt mere utraditionelle, i hvert fald lige på danske breddegrader, så er det gås og kalkun. Ja. Men gåsen har jo lidt karakteristika af anden, men bare en lille smule mere mært. Noget større. Du kunne vælge, vi har taget en Brunello med, du kunne også vælge noget klassisk Bordeaux, noget Cabernet Sauvignon, som har lidt syre også, eller du kunne tage noget Rioja. Der synes jeg så, man skal finde noget, der har lidt alder, så du får lidt aldersnoter i den. Men igen, saftig, fyldig vin, som kan klare det, men ikke helt så tung, så tunge ting som til andre gås. Ja. Og så til kalkunen. Ja, kalkunen, de fleste er jo faceret, så du har et relativt magert stykke kød, relativt, som kan godt blive en lille smule tørt, eller de fleste kød i Weber'en, som jeg synes smager virkelig godt. Og så har du den der fars ting omkring, og så har du alt efter hvad for en sovs du laver. Men jeg synes, at flabet valg er en Beaujolais Gamay Drue, som har en flot syre, og så har vi valgt Moulin de Vang, som er en af de lidt tungere kryer dernede fra, som giver lidt mere punch, som sagtens kan klare sig igennem. Og så synes jeg også, jeg vil sige, den lidt kølig, men det er fordi, jeg kan godt lide den sådan forfrisker, også når det er kølig. Ja, og ellers er der også, hvis man ved mere om serveringstemperatur på, så i afsnit 2 af Passion for Vin, der kommer vi meget mere ind på serveringstemperatur omkring både hvidvin og rødvin osv. Ja. Men sidst men ikke mindst, så er der jo rigtig mange af os, der spiser noget risalamande. Ja. Og der har vi jo også både taget et klassisk, men også en outsider-valg med. Klassikeren er port. Førhen var det meget de mørke, tunge, saftige portvin. Vi har så valgt Tony, som er den lidt mere elegante, lidt mere rene. 10 års Ultima fra For Walls. Igen, det er sådan den lidt mere teglstensagtige, lidt mere lysebrune portvinstype. Som når man har fået alt det her mad, og selvfølgelig vil man gerne have sin risalamande, men man er også ved at være lidt mæt derhen af, i min følge er vi i hvert fald, så synes jeg, at den er lidt frisk, så du kan klare en lidt større portion risalamande med den der, som ledsager frem for, hvis du valgte den lidt tungere ruby-type, som er mere mættende. Ja, og hvis jeg ved mere om portvin, så i afsnit 9, der kommer vi igennem alle typerne og noget omkring fremstilling og så videre, og hvad for noget mad det passer godt til. Så der kan I i hvert fald se mere om det. Men et rigtig flavet valg også. Ja, det synes jeg. Så er det den kiksede flaske, eller hvad man nu skal kalde den. Bracchetto, det er fra Piemonte. Lynhurtigt forklaret, så er det den røde udgave af Moscato d'Asti. Det er let perlende, 5% alkohol, og meget forfriskende. Den har en meget fornuftig, ren frugtsødme, som jeg synes passer rigtig godt til lidt eller meget. Det er sådan det utraditionelle valg, og jeg kan ret godt lide også de 5% alkohol, når man nåede så langt ud på aftenen. Ja, man er måske klar til et eller andet, der lige forfrisker lidt, så så er der også plads til en cognac eller en whisky bagefter. Eller noget mere portvin. Jeg håber, at det hjælper lidt på vej omkring jeres valg af vin til julemaden. Der er jo som sagt mange forskellige typer. Hvis man skal sige noget omkring anbefalinger, så vil jeg sige, lad være med at eksperimentere alt for meget juleaften. Find et eller andet vin, som du ved, du godt kan lide. Og så, måske bare nyde. Ha' en god aften. Det vil jeg fortsætte. Så tak for nu, og vi ses næste gang.